Hej, vores gruppe består af Helena, Sofie, Signe og Louise. Vores emne er bioenergi, og vi har valgt at undersøge emnet bioenergi. Vi synes, det er aktuelt at beskæftige sig med, da vi i dag i vores moderne samfund er yderst afhængige af stærkt forurenede fossile brændstoffer, såsom olie, kul og gas. Denne forurening og CO2-udledning er skyld i den globale opvarmning, hvis konsekvenser vi ser over hele verden. Og vores problemformulering er, at bioenergi er en økonomisk og miljømæssig fornuftig og etisk fordelagtig energikilde i forhold til fossile brændstoffer, såsom olie, kul og naturgas. Og så har vi lige vores disposition her, og vi vil starte med præsentation af problemstillinger, og så fremstilling af biobrændsel, og herunder demonstration med billeder. Og så har vi fordele og ulemper ved biobrændsel, og vi har argumentationsanalyse af 2 engelske artikler. Vi har etiske aspekter omkring biobrændsel, metoder anvendt, konklusion og perspektivering. Problemstillingen lyder på, hvordan fremstilles biobrændsel, hvilke fordele og ulemper er der ved at bruge biobrændsel som alternativ energikilde til fossile brændstoffer, og til sidst, hvilke etiske aspekter er der forbundet med bioenergi. Først vil vi fortælle lidt om, hvordan bioenergi fremstilles. I begrebet biobrændsel skelnes der mellem 2 fremstillingsformer. Første generations og anden generations biobrændstof. Første generations biobrændstof gør brug af afgrøders indhold af sukker, stivelse, fedt og olier. Omdannelsen af glukose til etanol foregår ved hjælp af en forbrændingsreaktion kaldet fermentering. Reaktionen fermentering ses her på skærmen. Ud af fermenteringen produceres der 2 ATP. Til forskel fra dette produceres der 38 ATP ved respirationen. Først hakker man og koger man afgrøderne, og efterfølgende tilsætter man nogle enzymer, f.eks. A-amylase, der spalter stivelsen til mindre glukosemolekyler. De her glukosemolekyler er altså mulige for gærne at omdanne til etanol. Herefter så filtreres gærcellerne fra, og væsken den destilleres for at fjerne vand fra væsken og få den højeste koncentration af etanol. Anden generations biobrændstof fremstilles på nogenlunde samme måde. Det vil vi vise ud fra nogle figurer på denne hjemmeside. I fremstillingen af den her anden generations biobrændstof, som sagt, det foregår lidt på samme måde. Man benytter bare i stedet hø og halm og træ, altså biomateriale, der ikke er spiseligt, hvilket der også er fordele ved, som vi kommer ind på senere. I den her proces, hvor man fremstiller det her biobrændstof, der er man også nødt til at tilføre energi, hvilket jo også er CO2-udladende, men hvis man kan få det fra en elproduktion, hvor at for eksempel dampen bare er et biprodukt, så er det en fordel, at der kommer mindre udledning. På den næste slide, der kan man se, at det er trykkogningsprocessen. Og det der sker er, at halm det skæres i stykker. Det bliver hakket, og så den her halmsuppe, den bliver presset mod en vandstrøm, og strøstrukturen den vil så gå i stykker. Og tilbage har man så hemicellulose og cellulose i fiberklumper. På tegningen der kan man se cellulose-mikrofibrillerne, som er tynde cellulosefibre. Og de er så bundet til andre fibre, som er hemicellulose og lignin. Hemicellulose går så i stykker og smelter af ved den her kogning, og når den bliver presset mod den her meget kraftige vandstrøm. Og hemicellulose indeholder så de her mange forskellige sukkermonomerer. Og de her sukkermonomerer, mange af dem det er C5, hvilket også er kaldet pentose. Det betyder, at det er 5 kulstofatomer i stedet for 6, som der er i glukose. Det vil sige, at det ikke kan fermenteres til etanol og gær, og det bliver i stedet lavet til sirup. Det vil sige, at vi nu står tilbage med den her fiberfraktion, som
primært indeholder cellulose og lignin. Efter vi har fået fraspaltet de her cellulosefiber, så enzymbehandler vi dem ved at tilsætte nogle enzymer, typisk cellulaser, som der kan klippe cellulosen i mindre stykker. Så får vi nogle små glukosemolekyler ud af det, og de her glukosemolekyler er det muligt for gæren at nedbryde gennem fermentering til etanol. Den typiske gærtype, som der anvendes, det er gærtypen Cerevisiaceae. Det ses her på figuren, hvordan det her det er vores små glukosemolekyler, og det her det er cellulaseenzymet, som der klipper bindingerne over. Her på billedet ses formelstrukturen for glukose og for etanol. Ved fermenteringen der får vi altså produceret noget etanol og 2 styks ATP. Her kan vi se respirationsreaktionen, og der kan vi se, at der bliver produceret hele 38 ATP. Nogle gærtyper kan skifte til respiration, hvis det befinder sig i et aerobt miljø. Formålet med fermenteringen er produktionen af energi i form af ATP. Resultatet af fermenteringen er etanol, men den her etanol den er stadig blandet med vand og lignin, og vi får den isoleret ved en destillering, hvor man udnytter, at etanol det lettere fordamper end lignin, så man opvarmer væsken her, hvormed etanolen fordamper, og i det den kommer i kontakt med det her kolde rør, så bliver den så fortættet og kommer ned her, hvor vi så får den klare etanol. Og den her etanol den kan så komme direkte i benzin. Derudover så får man noget lignin, som der kan tørres ind til piller og bruges som brændsel på et kraftværk. Okay. Der er jo stor forskel på det her første generations og anden generations bioenergi. Den primære forskel er, at den ene dyrkes ud fra spiseligt materiale, og den anden bruger simpelthen de her fiberdele, som man ikke kan spise. 1G er meget, altså første generations brændstoffet er meget konkurrencedygtigt, fordi det giver stort energiudbytte per hektar. Selvom det her anden generations biobrændstof det er bedre for miljøet, så kræver det desværre større værker, og det kræver offentlig støtte, fordi det er meget dyrt at lave. Så man kan se, så skal første generations etanol, det skal også bruge den her meget gode landbrugsjord, som ellers kunne være blevet brugt til at dyrke andre spiselige varer. Så går vi videre til de 2 engelske artikler, vi har fundet. Den første er en artikel imod, og den er fundet på about.com. Artiklen er skrevet af Larry West, og den hedder What are the drawbacks of using ethanol? Artiklen sætter brug af etanol og biobrændsel i et dårligt lys, og der bliver fokuseret på 2 ulemper, hvor den første konsekvens for biobrændsel kræver meget landbrug at producere, og den anden det er, at det kræver mere energi at producere etanol eller andre biobrændsler, end de frembringer. Larry West starter i artiklen med at stille spørgsmål, som ses her, for at fange læseren og få os til at læse videre. Han svarer efter i punktform, som er en typografisk virkemiddel. Punktformen giver artiklen en fast struktur, og vi ved præcis, hvad han vil komme ind på senere i artiklen. Når han vil argumentere imod biobrændsel, får han hjælp af studier, eksperter og myndighederne. Og hernede der har vi en af dem, som er David Pimentel fra Cornell University. Og han støtter ham i en udsagn ved at skrive, for meget energi er at lave biobrændsel. Og det udsagn, som er her, der snakker han om, at han bruger argumentative features, som er argumentative virkemidler ved at inddrage statistikker, og Larry West bruger hermed også ethos, da alle disse studier og eksperter giver os tillid til ham. West skriver i sin artikel i høj stil, da modtageren er en offentlig, og derfor bruger han offentlig sprog i form af lange sætninger og formelt sprog. Og det er for eksempel, her er der en lang sætning.
Og vores anden artikel, den er for bioenergi, og artiklen den er fra EU. Og der fortælles så, hvad bioenergi er, og hvordan det er renere og bedre end den normale brændsel, som vi ser i det meste af verden. I starten af artiklen der laver de en kort indledning om, hvad bioenergi er. Det gør de med en positiv beskrivelse og for at få læseren til at læse videre i artiklen. For eksempel bliver der skrevet, at bioenergi er en nyttig energibærer, i stedet for bare at skrive en energibærer. I artiklen bruger de også mange lange sætninger og svære ord. Det viser jo højt stil, og samtidig så appellerer det også til vores logik i form af logos. Artiklen bliver nødt til at være høj stil, for når den ligger på EU's hjemmeside og ikke kun skal appellere til offentligheden, men også mange forskellige lande og kulturer. Det skaber ethos, at artiklen vises på EU's hjemmeside. Så når vi kan stole på EU, så kan vi også stole på, at bioenergi er godt for vores verden. I artiklen bliver der brugt strukturelle virkemidler. Den er delt op i 6 afsnit, hvor der er nogle enkelte ord med fed skrift i hver afsnit. Det gør, at artiklen ser overskuelig ud, og man kan skimme den igennem og få de vigtigste ord for hvert afsnit med. De vigtige ord med fed skrift er valgt ud for, at folk skal kunne huske dem. I forbindelse med biobrændstof forekommer der forskellige etiske aspekter, der kommer til udtryk. Man kan bruge den etikform, der kaldes nytteetik. Den er opfundet af Bentham, og den kigger på intensitet, varighed og sikkerhed. Og det er med nydelse mod smerte, som man bruger som målestok. Det er nærmest opstillet som et regnestykke. Man kan tage udgangspunkt i første generations biobrændstof, og i den sammenhæng så er den ofte blevet kritiseret for at bruge madvarer som brændstof. Altså man kigger på intensiteten, så er omkostninger ved alt det mad, man bruger som brændstof, den er uforholdsmæssigt stor i forhold til, hvor meget... Prøv lige at pause den. Der er altså kæmpe forskel på, hvor meget mad man skal bruge for at skabe energi, i forhold til, hvor mange mennesker, der lider under sult. Og da alle mennesker er lige, så er det et kæmpe etisk problem. Anden generation skaber ikke lige så mange problemer, da det jo ikke er madvarer, men der er stadig et problem i og med, at det koster energi at skabe energi. Så hvis der ikke er kommer mere energi ud af det, man bruger, så vil det være spildt arbejde, og dermed så vil den etiske usikkerhed være for stor. Metoder. I faget biologi har vi indirekte anvendt den naturvidenskabelige metode. Vi har først opstillet en synopse og udarbejdet en problemformulering, som vi gennem vores opgave besvarer. Vi har ikke selv udført forsøg eller foretaget undersøgelser til at besvare vores problemformulering, men vi har opnået viden gennem naturvidenskabelige artikler med pålidelige kilder. Vi har anvendt den hypotetisk-deduktive metode, som er en metode, hvor man opstiller hypoteser ud fra et biologisk problem, man gerne vil undersøge, som man herefter afprøver eksperimentelt. Forskeren fra vores første artikel, David Pimenta, benytter den hypotetisk-deduktive metode i hans forsøg på at finde ud af, om energien, man bruger for at fremstille bioenergi, er mindre eller større end udbyttet af den energi, man får ud af det færdige produkt. Pimenta har muligvis stillet hypotesen, får man større eller mindre udbytte af den energi, man skaber, end energi, man bruger på at lave den. Det vil være et vigtigt element i forhold til fremstilling af biobrændsel. I den sammenhæng lavede David Pimenta et forsøg i 2005, som viste, at man bruger 29% mere energi på at producere bioenergi, end bioenergien udgiver selv bagefter. Engelskfagligt, der har vi benyttet redskabet argumentationsanalyse og kommunikationsanalyse. Det er metoder, hvor man analyserer sprog og sprogbrug i sagprosa. Sagprosa er ikke fiktive tekster, og der er derfor altid en skribent med et budskab, der er interessant at undersøge. I argumentationsanalysen bliver de 3 appelformer, ethos, pathos og logos undersøgt, imens kommunikationsanalysen undersøger stilistiske træk. Vores analyse baserer sig på 2 engelske artikler, hvor de før omtalte redskaber bliver benyttet.
Der er fordele og ulemper ved både